Filmholdet. This year, at Roskilde University, a group of students will be given a task. Den næste filmfortælling, det er inde i byen. Det handler om efterårets farver, efterårets lyde, og der skal være kreative kameravinkler. They'll get access to the best equipment. They'll get help from the best technician. And they'll do what it takes to get the film rock and rollin'. One of these students could be you. You're gonna amaze the crowds. And you're gonna talk to the girls. Gangster, hold det kørende! Repræsenter din hud! Control the camera. Og der er jo lidt problemer inde i skyggerne der, ikke? Der tror jeg, I skulle have haft en anden lykke, Lars. Create amazing special effects. Wow! Det var da noget helt andet, hva'? And drink lots of Det ser coffee. rigtig godt ud. Jeg går ud og henter noget kaffe til os. Det lyder godt. Fuck det, Kåre. Jeg gider ikke mere. Lad os bare stoppe nu. Okay. Har du husket at gemme? Filmholdet. Altså, jer to, ikke? I er måske de mest talentløse, gun-shy journalister nogensinde.